Her har vi den helt nye Live TI fra Knaus 650 MEG. Det, der er specielt ved den, det er, at den er under 7 meter, og så er den 2,30 meter bred. Det betyder, at den er bredere end mange af dens kollegaer, som kæmper for at lave dem smalle. Men det, at den er kort og bred, det kan noget helt specielt, og det kommer I til at se i den her video. Den kommer på den helt nye Fiat Ducato, og det er altså bare en super bil. Nu har jeg kendt den i et år med den nye gearkasse og med den gode motor og den nye affjedring. Og det gør altså bare, at når vi kommer ud og kører i en camper som den her, hvor den er rigtig godt skruet sammen derinde, jamen så er der bare minimalt med støj. Og det her gearskifte, som bare skifter lynhurtigt, det er en 8-trins automat gearkasse, det er jeg virkelig vild med. Jeg snakker omkring det med bredden, fordi det I kan se herude fra siden af, de har faktisk skjult det ret godt, at den er bred. Det er lige her, hvor man kan se, at den kravler ud i 2,30 meter. De har jo den model inden for Knaus, der hedder Vansation, hvor de er 2,20 meter brede, og man kan lige se det, når de står ved siden af den, ellers så synes jeg, det er svært. Men indvendigt, der er der stor forskel. Kan man godt lide at komme ind, og man føle, at man ikke sådan bliver klædt på af en camper. Det gør man virkelig her. Og så er der en anden ting. Det er bredden på akslerne. Den har det, vi kalder bred chassis. Hvis vi går ned og kigger her, så kan I se forhjulene, de er lige her. Men når I kigger på baghjulen, så er det ligesom en lille smule forskudt. Og det gør, at når man er ude og køre, for eksempel sådan en dag som i dag, hvor de virkelig blæser, så gør det virkelig en forskel. Udover at den har fået mange opdateringer på Fiat'en, blandt andet gearkassen og affjedringen, jamen så har den også fået en ny front. Og jeg synes, designet på Knausen passer rigtig godt til Fiats nye front. Altså det her med, at den bliver sådan meget tidsløs. Altså den her bil, når man ser den om 3, 4, 5 år med det design, den har henad, jamen så er det ikke sådan, jeg tænker, så bliver man træt af dem. Altså nogle gange, når man kigger tilbage på nogle af de gamle autocamper, dem der er 10 år gamle, så kan man virkelig se, at de er 10 år gamle, fordi så har de sådan nogle store, kæmpe klistermærker, der sidder hen ad den, der skal vise, her kommer jeg. Den her, den er mega diskret, og det kan jeg virkelig godt lide. Altså de her grå striber og så de her kevlar, stafferinger, det gør virkelig den rigtig, elegant at se på. Knaus har jo nogle gode detaljer, synes jeg. Blandt andet det her, at det her ikke er plastik. Altså det er aluminium herhen af. De her sejsvinduer, som vi bestiller den hjem med, altså det gør, synes jeg også, at det gør den en del flottere. Og så har vi det her, som de har lavet med gaskassen, fordi der er plads til 2 flasker herinde, og der er det altså ret genialt, i stedet for at de står forskudt, altså ind bag ved hinanden. Det her ved de står ved siden af hinanden, det er meget, meget lettere at komme til på den her måde, når man skal have gasflasker ud og ind. Udgaven udover hed Live TI 650 MEG, så hedder den også Platinum Selection. De er jo vilde med de her lange titler, men det betyder, når det har det her selection på sig, så betyder, at den kommer med en masse standardudstyr. Den kommer blandt andet med den helt store Pioneer radio med head-up display. Den kommer med Thule markise. Den kommer med lithiumlader. Den kommer med helårsdæk. Den kommer med alufælde. Altså nogle af de her ting, som man skal ud og sætte et kryds efterfølgende på, det er standard i den. Og det gør det altså, for det første en lille smule billigere, og så gør det også bare, at man ikke skal til at have en masse problemer med at finde og sætte de rigtige krydser, for de er allerede sat fra starten af. Jeg kæmper altid hårdt for ikke at sætte cykelholder på, når jeg sælger en autocamper, og det er den grund, at man nogle gange kæmper for at få en kort autocamper, og når man sætter en cykelholder på, jamen så bliver den jo tæt på 1 meter længere, i hvert fald 0,5 meter længere, og så kan man jo lige så godt have taget den, der er nummeret længere. Så hvis man skal have den her camper og gerne vil holde den under 7 meter, så skal cyklerne altså ind i garagen. Det kan jo være et problem nogle gange, hvis man har en meget høj cykel, men så må man ud og kigge sig efter en mountainbike, hvor man kan sætte sadlen op og ned. Men prøv lige at se herinde. Ingen problemer med at have sine cykler, borde og stole. Og noget, jeg synes, der er rigtig fedt, det er, at de har fået lavet en masse hylder herover. Altså, der er virkelig meget plads herover, hvor man kan sætte sine ting. Altså, en garage, den bør være ligesom den her, fordi jeg synes virkelig, at den er lækker. Og så har Knaus jo igen, jeg kommer nogle gange til at gentage mig selv, men den her måde, måden man lukker dørene på, altså at de klapper bare på den rigtige måde, og ikke noget med, at man skal have fat med 2 hænder, når man skal åbne garagedør. Det er sådan et ethåndssystem. Det fungerer altså også virkelig godt. En ting, jeg ikke forstår, det er den her klap, som Knaus har kørt med de sidste 4-5 år, at der ikke er andre, eller mere eller mindre ikke alle har kopieret det, fordi det er virkelig en god idé. Det her med, at man åbner op, og man har sin vandtank, man har sin aftømning til sin spildevandstank, man har sin aftømning til sin vandtank,
man har sin aftømning til sin varmvandsbeholder. Altså alt sidder herinde, og faktisk også strømdelen, den er jeg så ikke så vild med, det kommer I til at se. Jamen det forstår jeg ikke, fordi det er den helt rigtige måde, i stedet for at man har det 5 forskellige steder rundt på camperen, at man skal kravle ned i en sædekasse for at tømme varmt vand af varmvandsbeholderen. Så det er et kæmpe plus, når vi snakker Knaus. Strømdelen, den har de også haft i 5 år, og den forstår jeg stadigvæk ikke, hvorfor de ikke i det mindste bare lige sender et kabel med. Altså det, man har brug for her, altså hvis man skulle gøre det på den rigtige måde, så når man har sit 25 meter strømkabel og skal sætte strøm til, jamen så skal du så gøre sådan her med, at du skal hernede fra vippe kablet op, og så skal du sætte strøm til. Det er jo på ingen måde smart. Altså en dag, hvor man sidder og det regner eller noget, så er det virkelig ikke noget, man har lyst til. Så den måde, vi gør det på, når vi sender en camper afsted, så anbefaler vi, og vi har det også til at ligge i butikken. Det burde være noget Knaus, de sendte med som standard. Så har vi et kabel ligesom det her, siddende fast her, og så modsat har vi et af de blå stik, hvor man så kan koble strømmen til. Så det, der så sker, det er, at når man så skal sætte strøm til, så gør man det modsatte vej. At man bare lige popper ned på den her måde. Sådan, og så har du det blå stik her, hvor du kan sætte dit kabel på. Og så fungerer det rigtig fint. Men det var noget Knaus, de skulle have gjort fra fabrikken af. Jeg er blevet lidt vild med styling af vans, altså de her camper vans. Men på den her kunne man faktisk godt gøre noget, som gjorde en stor forskel. Herinde kan I se Knaus, de er ret gode til, at de her markeringslygter, de er sådan fræst ind i bilen eller ind i camperen. Det synes jeg er rigtig flot. Men kunne man få den her i det her sorte design, som vi har til vores campervan, det kunne se virkelig, virkelig godt ud. Fordi så er der ikke så meget at komme efter. Altså de her gule lamper her, de pynter ikke på den, synes jeg i hvert fald ikke. Og vil man gerne have den her hvide lygt til at blive en del af skærmen og få skiftet ud til LED her, jamen dem har vi allerede til at ligge, hvor vi kan skifte den ud i sådan en sort en, hvor du får det fedeste LED blinklys, der sidder i den. Og kunne man godt tænke sig at få LED-lys på den, altså fordi vi har ikke taget den hjem med LED-lys, jamen så er det faktisk ret simpelt at kunne sætte de her Osram eller Philips nye LED-pærer i. Tidligere har det ikke været lovligt, men det er blevet lovligt nu. Og har I en camper, hvor I ikke har fået det gjort, så kan jeg kun anbefale det, fordi det er virkelig noget, der gør en forskel, når vi får de her Osram i. Lyset, det bliver meget bedre, og det ser også lidt federe ud. Nu sagde jeg det med, at det var en god idé at skifte ud til LED-lys. Hvis man skifter ud, så er det altså noget, man sagtens selv kan gøre. Man behøver ikke også til det, eller en anden forhandler til det, fordi det eneste, man skal gøre, det er at løsne et par skruer herinde, tage lygten af, skifte om til LED, og man skal huske, at der er jo 2 pærer, både til lang og til kort lys, så det er vigtigt at skifte 4 pærer. Og næste ting, der er ret vigtigt, det er at komme ind på Osrams hjemmeside, eller på Philips hjemmeside, og så finde det dokument, der beviser, at de er lovlige, og de er CE-godkendt. Når man så skal til syn første gang, der skal man have det papir med, og derefter så bliver det skrevet ind i papirerne, at den er godkendt til LED-lys. Men indtil man skal til syn, så er det godkendt at ligge og køre med dem, bare man har papiret med. Bagenden, den synes jeg er virkelig flot. Her på bagenden har de fået lavet fuld LED, både på toglyset og på nummerpladerammerne, og så de her cat-eye baglygter, dem synes jeg er virkelig flotte. Og så kommer den med det her, de her løbelys, når det blinker. Og det er jo også det, man får i spejlet, hvis man får skiftet rundt til det, hvor vi har LED i spejlet også. Og her er det altså kommet rigtig godt afsted med bakkameraet. Den sidste video, jeg havde, hvor det var på den her VW Crafter, den havde jo et bakkamera på den her størrelse, der sad heromme. Her, der er bagenden bare virkelig flot. Døren, det er ligesom serviceklappen derhen i allerbedste kvalitet. Det, der er lækkert her, det er, at den kommer med central lås. Altså det her med at låse bilen, så låser den også bodelsdøren. Det synes jeg er rigtig fedt. Noget, der måske godt kunne have været lidt bedre, det er bredden på døren, for den her dør, den er smal. Og det er fordi, det lykkes for dem at få et sæde lige herinde for til højre. Og det vil jeg nødig undvære, når I kommer til at se det, fordi det er virkelig noget, der gør en forskel, når man snakker sædegruppen. Så må jeg leve med, at den er en lille smule smallere. Når jeg siger en lille smule smallere, så er det ligesom de fleste camper. Den har det, der hedder Coming Home Light. Altså det her, når jeg kommer hjem og låser døren op, så kan I se, så kommer der sådan ligesom nogle striber her, så nu kan jeg se, at døren den er låst op. Automatisk er der også heroppe nogle sensorer, som tænder lyset ned over døren, når man kommer hjem. Og oveni er der en lille regnskinne, som gør, at vand det regner udenom døren, så man ikke får sådan dryp ned i døråbningen. Og det synes jeg også er rigtig godt. Noget jeg egentlig ikke er sådan kæmpe fan af, og det har jeg sagt i mange år, fordi det er den samme task, de bliver ved med at sende med. Altså den her task fra Knaus, den kan man virkelig ikke bruge til noget. Men noget, der er ret simpelt, det er at køre ned i Hjem og Fix. Den koster 69 kroner. Der kan man få en affaldsspand, der passer både i farver, og der er helt perfekt. 2 skruer, og så har man den perfekte affaldsspand til at sidde her. Det var noget Knaus, de burde have tænkt over.
Noget, der så til gengæld er ret smart, det er jo den her lille holder til sin paraply. Det kan man bruge til noget. Den sidder på det helt rigtige plads. Og så en rigtig lækkert vindue i døren. Det kan jeg også rigtig godt lide. Og prøv at se, mørklægning, rigtig fin at lukke af og op. Og hvis man skal have en jakke til at hænge, så er der lige et par små kroge heroppe, hvor man lige kan hænge sin jakke. Så alt i alt virkelig godt. Myggenet dør, det har de heller ikke glemt. Den sidder herovre, hvor man lige kan køre for. Så skal man sidde derinde og nyde naturen uden at blive spist, så kan man også det. Så ja, det er bare en super lækker dør. Og så er der jo den her med, at man kan betjene den med en finger. Altså den her måde, man lukker dørene på i Knaus, det kan jeg virkelig godt lide. Herinde i kabinen, der er der altså virkelig mange lækre ting. Den kommer med fuld digital display her. Den kommer med head-up display heroppe. Og så har den det her ret store, jeg tror faktisk, det er et af de største Pioneer-anlæg, man kan få. Og noget, jeg rigtig godt kan lide ved den, det er det her, og jeg ved godt, det lyder meget simpelt, det er det her med, at man kan skrue op og ned med en knap. Det her med, at når man sidder og lige pludselig skruer op og ned for lyden, man skal sidde og trykke på skærmen, det hader jeg virkelig. Så det er jeg virkelig vild med. Og skal man bruge den som bakspejlkameraet, altså bakkameraet, så er det ikke noget med, at man skal ind i forskellige menuer. Man trykker bare på en knap her, og så hopper den over, så har man bakkameraet, så man kan bruge det som et sådan digitalt bakspejl, hvis man får brug for det. Det er også virkelig godt. Den kommer med det her automatiske klimaanlæg. Ja, den er fin. Jeg kunne godt have brugt et manuelt. Det ser lidt fedt ud, og oveni så skulle den køle en lille smule bedre, end hvis det var den manuelle. Og det kan man godt bruge til noget, når man ligger og kører, og det er rigtig varmt. Og Traction Plus, altså den her med, at man har firehjulstræk til 2 hjul, jamen når man trykker på den her, så spærrer den de 2 hjul, og så på den her måde, så kan man komme fra på græsplæner og steder, hvor det er lidt blødt eller vådt, eller for eksempel om vinteren, hvis man ligger og bruger den som vintercamper, og man skal igennem noget sne, jamen så kan man virkelig også bruge det. Og skal du have din telefon til at ligge et sted, jamen så kan man lade den op på den her trådløse lader, der ligger herinde. Og jeg ved, at der er nogen, der tænker, at det der trådløse lader, det er bare rigtig godt. Man skal lige være opmærksom på, at de her trådløse lader, de lader altså ikke lige så godt, som når man sætter sit USB-C eller sit Lightning-stik i. Den lader noget langsommere. Jeg bruger den nogle gange, når jeg skal fra A til B, og så lige lægge min telefon derind. Det kan jeg virkelig godt lide. Og noget, der er meget vigtigt, fordi der er jo navigation i den, men det jeg kommer til at bruge altid, jamen det er, at den har både Apple CarPlay og Android Auto. Og for mig, der er det jo Apple, og så elsker jeg bare at få min Google Maps op på den her skærm. Og det er virkelig en lækker skærm, som er meget klar, også når der er kraftigt sollys. Rattet i den er jeg også helt vild med. Havde det været i en luksusbil, så havde jeg tænkt, det er et lækkert rat. Nu sidder det altså bare i en autocamper. Det er virkelig lækkert. Og alt er fuldt ratbetjent herinde. Også den adaptive fartpilot, fordi den kommer jeg i hvert fald til at bruge, hvis det var mig, der skulle afsted i den. Og det er en af de gode af slagsen, fordi tit så har de der adaptive fartpilot, så har de med, at de ikke altid reagerer lige hurtigt. Den her, den er både let at indstille, og den kører rigtig godt. Oveni er der vejbaneassistent, og der er skiltegenkendelse, så der er alle de ting, man har brug for. Når det bliver aften, man gerne vil have lukket af i førerhuset, så har den de her plissé-gardiner, der let kan lukkes af. Den her, så er den lukket af i siden, og i fronten, der gør man det, at man bare lige klapper op her, og så kører vi egentlig hele vejen over. Og I kan se, det er faktisk ret smart lavet på det her knæk. Det passer lige udenom spejlet og det her kamera, der sidder deroppe. Så det er lavet ret smart. Noget, jeg rigtig godt kan lide ved det her plissé-gardin, det er, at det fylder meget lidt herude. Altså så ser vi tit, at de her stolper, de bliver store, fordi de har de gardiner til at sidde. Det er ikke tilfældet her. Der har de også fået den pakket rigtig godt ind. Heromme i camperdelen, noget af det, jeg først oplever, når jeg kommer ind, det er jo de her skandinaviske farver. Tidligere, nogle gange synes jeg, at Knaus, de nogle gange kan blive sådan lidt tyskagtige. Jeg plejer at kalde det træ i træ. Jeg synes ikke, Knaus det er nogle af de værste. Men jeg synes virkelig, det design, de har ramt her, der er det virkelig ligesom at komme ind på sådan et lækkert skandinavisk hotel. Og noget af det, I skal lægge mærke til, det er den her belysning. Altså det indirekte belysning, det er det virkelig været dygtigt til. Og nogle gange kan man se med belysning, så kommer det noget, hvor det er sådan lidt i en farve og en anden farve. Al belysning i Knaus, det er den samme hele vejen rundt, og det giver bare det her eksklusive look. Hvis man skal mere end 2 personer afsted, så er der mulighed for at have en seleplads her og en seleplads her. Men noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved den, det er den sporsystem og også den her elgruppe. Fordi det, I kan lægge mærke til, det er for det første, så er bordet egentlig ret stort. Så skal man sidde og spise 4 personer, det kan man uden problemer. Og er man bare 2 personer og gerne vil sidde over for hinanden, der er det altså helt genialt på den her måde, hvor man kan dreje bordet rundt på den her måde. Og nu kan man sidde en her og sidde en derovre med sin tallerken her, og have maden midt på bordet. Så er man 2 personer afsted, så synes jeg virkelig, det her, det er genialt.
Og så får man al pladsen i camperen, altså ikke et bord, der stikker ud. Det giver bare en masse luft lige her, og det kan jeg rigtig godt lide. Lige så I kan se det fra den anden side. Nu kan I se, nu sidder jeg her i stolen, og nu vender jeg det rundt på den her måde, og her sidder man altså rigtig, rigtig fint. Men det jeg rigtig godt kan lide ved det her bord, i forhold til hvis det var et væghængt bord, det er jo det her med, at nu når jeg sidder her, og nu kan jeg smide benene op på den her måde, og sidde og slappe af. Og I kommer til at se lige om lidt, hvad der er rigtig, rigtig genialt ved det her. Fordi den anden gode plads, det er jo fordi, at i den her udgave, der har de fået plads til det her lille sæde lige inden for døren. Typisk er det sådan et, man kan sidde og tage lidt sko på, og skulle man have nogle ekstra besøgende, jamen så kan I se, så kan man også køre bordet over på den her måde og sidde ved det. Men det igen, og det er noget, der betyder meget for mig, det er det her med igen, at man kan sidde og slappe af på den her måde, og ja, sidde ved siden af hinanden og få et glas rødvin eller et eller andet. Altså, det kan så mange ting, det bruger her, og siddepladserne er helt optimale. Skulle vejret ikke være lige så godt, som det er i dag, og man har mulighed for, eller brug for at sidde indenfor, jamen det er her, det virkelig, virkelig bliver lækkert. Fordi man gør lige sådan her, så trykker man lige her, og så kommer tv'et op på den her måde. Altså sidde i hver sin stol og sidde og hygge sig og se lidt tv, det kunne jeg virkelig godt. Eller bare sidde med sin iPad eller sin bog. Altså det hele, det er virkelig, virkelig stærkt. Og det er fedt det med, at tv, det bare bliver skubbet ned og ikke fylder noget, så vil man ikke bruge det. Jamen på den her måde, sådan. Så har man noget afsætningsplads her, i stedet for at man har det her tv til at hænge heroppe, og nogle gange så kan man kun have et lille tv. Så den her løsning, den er jeg også vild med. Og i dag, der vil man rigtig gerne streame tv, og på den her camper, der har de simpelthen sat internetrouter i den standard, og oppe på taget, der sidder der en meget kraftig antenne. Så sammen med det her smart tv, som er standardudstyr begge dele, jamen så kommer det til at fungere helt optimalt. Og vil man bare sidde og arbejde i sin camper, jamen så er det altså heller ikke helt dårligt med en kraftig router. Køkkenet i den er okay, det er ikke helt fantastisk. Altså jeg kunne godt tænke mig noget mere bordplads, og det var ret simpelt at gøre. For det første, ja, for at bestille den her plade hjem til at ligge i vasken. Det kan jeg finde et sted, hvor man kan, så man får noget ekstra bordplads her. Det vil jeg rigtig gerne have. Måske køre ned til en foliemand eller foliedame og få lavet en fuld foliering af kogeblusset, fordi det er rigtig smart. Fordi så kan man også bruge det til at sætte af på her. Det kan man godt med den her glasplade, men det bliver bare lynhurtigt ridset. Så det der med at lige få den folieret, det er virkelig smart. Og på den måde, når man engang skal af med camperen, så kan man trække folien af, og så ser den ud, ligesom den gør nu. Selve kogeblussene, de er egentlig fornuftige. 3 styks. Godt fordelt, det kan jeg rigtig godt lide. Og der er også et bord her, som kan klappes op, så man får noget mere bordplads. Den vil jeg også gerne have haft lidt større, men den er dog bedre end de fleste. Så alt i alt okay her. I køkkenet har vi en udtræksskuffe her, og noget der er lækkert, det er, at den kører helt ud, og den er meget stabil. Det er jo nogle gange noget af det, jeg synes, der er vigtigt i en camper, det er at mærke kvaliteten på de her udtræksskuffer. Og det samme gælder den her, altså I kan prøve at se kvaliteten på den. Altså det er virkelig, virkelig lækkert det her. Det der er lidt ærgerligt, og det vil jeg ikke engang sige, det er okay. Det burde de simpelthen have gjort. Hernede, der kunne jeg godt have tænkt mig en udtræksskuffe. Altså det er klart, man kan sagtens bruge den til at have nogle ting, man ikke skal til hele tiden. Men det ville være fedt, at det havde været udtræk. Køleskabet, det er fra Tedford, det er på 145 liter. Det er et køleskab, der køler rigtig godt. Det køler på gas, 12 volt, 230 volt, og gør det automatisk. Altså skifter mellem, hvad man har brug for. Og egentlig pladsmæssigt, når man er 2-4 personer afsted, så synes jeg, det er en rigtig, rigtig fin størrelse. På taglugesiden, altså det lys, vi får ned ovenfra, der er den bare helt optimal. Altså jeg kunne ikke tænke mig den bedre end det her. En god tagluge lige ned over sædegruppen, og noget af det, der er fedt ved den her tagluge, det er i stedet for, at man skal stå med de der håndtag og skubbe den op. For mig er det ikke noget problem, men er man ikke så høj, så er det altså rigtig genialt med, at den åbner på den her måde med et håndsving. Det kan jeg godt lide. Og der er mørklægning, og der er myggenet. Det er ligesom det skal være. Den næste tagluge, det første jeg vil gøre ved den, det er at få den pillet ud, og så få sat en max-fan, altså den her super ventilator, til når man laver mad, til at få madhus ud, til hvis man har været bad, til at få fugt ud, jamen til at hvis man ligger et sted, som i dag, der er forholdsvis varmt, jamen ved at man, når man åbner vinduet, at man kan få noget luft igennem camperen. Mange gange vil man ikke behøve den, fordi der er så meget, uden mulighed for udluftning. Og så det sidste kryds, vi har sat på den her, og det er noget af det, jeg personligt er helt vild med, det er jo det her kæmpe panoramavindue. Altså det her med, at man kan ligge ned i sengen, for eksempel sådan et sted, som jeg er nu her, og ligge og kigge op i bladene her, og ligger man ude ved havet, eller et sted, hvor der er helt åben himmel, jamen det fungerer virkelig, virkelig godt. Hvis man har problemer med, at solen kommer ned på den her måde, som I så før, at jeg lige blev blændet, jamen så er der mulighed for den her måde at få noget skygge ved at køre det her myggenet for. Og igen, så får man jo ikke dyr ind, men som solskygge, der er den altså også rigtig fin. Og vil man bare gerne have mørklægning, jamen så kører vi bare helt modsat, og så er det helt lukket af.
Sengeafdelingen, der har de virkelig tænkt sig om. For det første en god trap, når man skal op. Er man lidt gangbesværet, så er det ikke noget problem at komme op i sengene her. Og skal man til skabene, for eksempel har noget bøjletøj, så synes jeg virkelig, det er genialt knavses løsning. Altså vipper op på den her måde en gasstøddæmper, og man åbner lige sådan her på den her måde, og så med lys i begge skab, og hvor der er bøjleplads til begge steder, og det er virkelig optimalt. Og så klapper vi bare ned igen på den her måde, og så har vi muligheden for at lave det om til en dobbeltseng. Og det man gør, det er, at man går lige ud på den her måde, og så her indunder, der er der simpelthen en stige, man kan trække ud på den her måde, og så trækker man ud sådan. Og så har vi muligheden for at få den ekstra høne i på den her måde. Sådan. Og nu har vi lige pludselig fået en dobbelt seng på langs. Så skulle man for eksempel have et barnebarn med, eller man gerne vil have lavet ekstra plads, jamen så er det også helt optimalt. Henne i soveafdelingen synes jeg, der er rigtig meget aflægningsplads. Aflægningsplads her, og nogle fine skab herhen, hvor der er okay med plads. Og igen, sådan en lille hylde, hvor man lige kan lægge sin telefon. Begge lamper, det er mulighed for med, ja, nu kan I se, at man kunne skifte farve på den, det er hvad det er. Og så er der også USB-stik i den, så man kan få ladet sin telefon op. Og der er også 230 volt stik, så får man en inverter i vognen, fordi nu var den standard med solceller og med lithiumbatteri. Hvis det eneste, man tænker, man måske skulle have mere i en inverter, jamen så er stikkene også herinde i den her afdeling. Typisk, så synes jeg, kan man undvære at putte en inverter i, så lad være med det, fordi det er virkelig en af de store strømsluger. Nogle gange kan man nøjes med at få et kraftigere USB-stik i, så man kan lade sin computer op. Men altså, det er virkelig, virkelig hyggeligt herinde. Altså, jeg er helt vild med det soveværelse. Det vi altid bestiller vores Knaus hjem med, det er med de her Zeiss S7-vinduer. Dem der ligger helt plant ind til camperen, som giver mindre vindstøj. Men når vi kommer indenfor, så er det altså også rigtig lækkert det her med, at vi får mørklægning nedefra og myggenettet ovenfra. Så når man ligger her, så kan man ligge og kigge ud, uden folk de kan kigge ind. Altså det er en af de ting, jeg virkelig sætter pris på. Nu står jeg ude i brugskabinen, og prøv at se her, hvor meget plads der er. Altså, der er virkelig meget plads. Og det er jo det, der er genialt på Knaus' løsninger. Altså det her med at spare pladsen på en separat brugskabine. Når jeg går ud på den her måde, så kan jeg lige klappe væggen sådan her. Og så vipper vi tilbage nu. Og nu står jeg inde på toiletrummet. Nu har jeg lige pludselig en håndvask. Jeg har en bruser her, som der var hang op. Nu kører jeg ellers bare lige tilbage igen. Og nu er det en helt normal vandhane til kold og varmt vand. Og så har vi toilettet over i modsatte afdeling. Noget jeg også synes, der er genialt, i stedet for at have en dør, der åbner op og i på den her måde, jamen den her skydedør, den kan altså virkelig noget, fordi til dagligt, når man skal omkring hinanden, så kan man nogle gange træde herind, så til hverdag man bare kan lade døren stå åben på den her måde. Det gør vi i hvert fald rigtig tit, når vi er afsted. Herovre i den her afdeling af badeværelset, nu får jeg det til at lyde rigtig stort, der har vi altså lidt, og det er det ikke. Men her har de fået plads til nogle hylder, det er rigtig, rigtig fint. De har fået nogle hylder til at sidde her, hvor man kan for eksempel have sine toiletsager til at stå. Og det der er jo fedt, det er jo, når jeg vipper væggen rundt på den her måde, ligesom jeg gør nu, jamen så forsvinder de jo ind og bliver ikke våde på den måde. Og der er altså også en taglue ovenover, og så sammen med den her Max-fan, hvis man fik den i, jamen jeg synes virkelig, det var optimalt. Håndklæder, de hænger også tørt herom på den her side. Der er nogle knager, hvor der kan hænge 4 håndklæder på den her side. Så udnyttelsen herude, den er virkelig optimal. Med de opjusteringer, vi har lavet på den, med at den har fået solceller på, den har fået lithiumbatteri på, jamen så er den her camper 100% komplet. Og så synes jeg virkelig, man får en fed camper. Også til pengene, fordi vi snakker altså en camper, der koster under 1 million med alt det her udstyr. Og så er den meget, meget tidsløs. Altså det her med både indvendigt og udvendigt, at den ikke hurtigt kommer til at se gammel ud. Det er jeg også rigtig vild med, og det er jo noget af det, der gør engang, at den får en rigtig, rigtig fin brugtpris, tror jeg helt sikkert. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart jeg lægger en ny video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.